Til det her forsøg arbejder vi med denne her reversible reaktion, i hvilken vi vil ændre på forskellige forhold og se, hvordan det påvirker koncentrationerne. Og til netop dette forsøg er FeSCN2+ exceptionelt god, da den har en kraftig rød farve. Så hvis vores reaktioner bliver farvet mindre røde, kan vi se, at reaktionen bliver skudt i den her retning. Og hvis den bliver mørkere, kan vi se, at reaktionen bliver skudt i den her retning. Skide godt. Skal vi sige sådan et eller andet velkommen eller glæd jer? Vi tager 220 ml vand i en konisk kolbe og tilsætter 15 ml 0,1 molær kaliumthiosionat og 15 ml 0,1 molær jernnitrat. Vi har her opskrevet vores ligevægtsudtryk. Ved det tilfælde, at ligevægtskonstanten K er lige ligevægtsbrøk Y, så er der ligevægt i vores reaktion. Her har vi så opskrevet ligevægtsudtrykket som sagt, hvor vi har koncentrationerne fra vores reaktion. Der har vi koncentrationerne af produktet og koncentrationerne af reaktanterne. Vi hælder 40 ml af blandingen i hvert af 200 ml bærglas. Glassene sætter vi til side til senere. Vi fylder 7 reagensglas halvt med blandingen fra vores kolbe. Vi udfører forskellige forsøg med hvert af de 7 reagensglas. Første reagensglas stiller vi ved stuetemperatur. Andet reagensglas opvarmes, og tredje nedkøles. I reagensglas nummer 4 tilsætter vi kaliumthiosionat, i nummer 5 jerntrænitrat, nummer 6 natriumhydrogensulfid og i nummer 7 0,1 molær sølvnitrat. Vi lader glas 1 stå ved stuetemperatur, mens vi henholdsvis opvarmer og nedkøler glas 2 og 3. Vi sammenligner nu vores reagensglas. Mens reagensglas 1, der har stået ved stuetemperatur, er uændret, er reagensglas 2 blevet meget lysere i farven. Det er den, vi har opvarmet. Reagensglas 3 er blevet en lille smule mørkere og er blevet afkølet, men vi stiller den alligevel til side lidt længere. I vores første episode lå vi reagensglas 1 stå ved stuetemperatur. Reagensglas 2 varmede vi derimod op. Og vi kan se, at reagensglas 2 blev betydeligt lysere af at blive varmet op. Det der sker er, at hele reaktionen, eller den reversible reaktion, bliver forskudt mod venstre. Der sker altså en endoterm reaktion mod venstre. Modsat kunne vi se, at det reagensglas, vi frøs ned, blev mørkere, så det skete altså en eksoterm reaktion imod højre. Det der sker er, at koncentrationen stiger, når vi kommer mod højre. Brøken bliver større, fordi at der kommer mere af FeSCN2+, og mindre af Fe3+, og SCN-. Men endoterm, der er det så modsat, så brøken bliver endnu mindre, da der kommer mere hernede og mindre herover. Reagensglas nummer 4 skulle som sagt tilsættes kaliumthiosionat, og i reagensglas nummer 5 tilsætter vi jerntrænitrat. Mens vi blander, ses det tydeligt, at væsken i vores reagensglas skifter farve og bliver mørkere. I reagensglas 4 og 5 sker der altså det, at når vi tilføjer jernioner og thiocyanat, så forskydes vores reaktion mod højre. Det er fordi, at vores ligevægtsbrøk her bliver mindre, fordi der tilføjes mere til reaktantsiden. Så derfor skal der laves mere af vores produkt, FeSCN2+, for at prøve at genoprette det. Vi tilsætter reagensglas 6 og 7 natriumhydrogensulfid og 0,1 molær sølvnitrat. Mens vi blander, ser vi, at væskerne i reagensglas 6 og 7 bliver lysere, og til sidst i forsøget er væsken i reagensglas 6 blevet helt gennemsigtig. Som frøken Amby så fint forklaret før, forløb reaktionen altså imod højre. I dette tilfælde i reagensglas 6 og 7
sker der imidlertid det, at hele reaktionen forløber mod venstre. Det skyldes, at når vi tilsætter natriumhydrogen, hydrogensulfid og søvnnitrat, så binder de sig til de to ioner, og der kommer altså mindre over på reaktansen. Det tvinger FeSCN2+ til at omdanne sig til jernioner og thiocyanat-ioner, og hele udtrykket bliver altså skubbet mod venstre. Det, der sker nede i vores ligevægtsbrygge, er, at der bliver mindre hernede, og det skyldes altså, at bryggen bliver meget større. Som vi kan se ud fra vores to reagensglas, bliver de altså meget lysere, da der ikke er den her FeSCN2+ til at gøre den mørkerød, hvor at i frøken Idas amlys, så var det blevet mørkere, da der ikke var så meget, eller da der kom mere af FeSCN2+. Glas 3, der er stået til nedkøling noget tid efterhånden, finder vi frem igen. Vi sammenligner glassene 1-7. Vi sætter nu vores reagensglas til side. Og finder vores blandinger fra før frem igen. Vi tilføjer 40 ml vand til vores første bægerglas. Ikke overraskende bliver væsken lysere. Og så lige et kig fra oven. Det, der sker, når vi tilføjer vores 40 ml vand til 40 ml koncentration, er, at vi halverer koncentrationen. Og dermed sker der det, at når man ligesom med saftevand eller vand i, så bliver farven lysere, og koncentrationen bliver mindre.